du også ledt efter et kreativt rum for at få en seriøs uddannelse, så er du kommet til det rette sted. Velkommen til Operation Hund. Har du et adgangskort? Ja. Fedt. Tak. Universitetsstuderende bliver beskyldt for at lave mange ligegyldige ting. Men se nu her. Hvad er nu det? Det er en Buddha-dukke. Hvad laver den her? Lad os dvæle lidt ved det. Hvad kan den? Se. Nu bliver historien en helt anden. Og en helt tredje. Se, hvordan kreativiteten den spirer. Det er vigtigt at lade kreativiteten flyde, og lade fænomenerne tale deres sande sprog til os. Se, hvordan kreativiteten strømmer ned i mine frontallapper. Og så tænker du nok, hvordan kan jeg få lov at blive en del af alt det her? Hvor jeg er glad for, at du spørger. Det eneste du skal, det er at udfylde alle de her ansøgninger. Og så kan du blive en del af kommunikationsuddannelsen på Aalborg Universitet. Velkommen.